tror, der er noget galt med mig, Server. Jeg ved ikke engang, hvad der er virkeligt mere. Jeg havde sådan et nummer, jeg skulle skrive til det. Fordi så kunne jeg komme med i sådan en aktivistisk undergrundsorganisation. Ikke? Nu sender de mig alle mulige beskeder. Følg efter mig. Ret sygt, du siger det der. Jeg har det som om, at jeg ser ting, som ikke er der. Som om, at det er frosset tid. Blev du forfulgt på vejen over? Hvem skulle forfølge mig? Politiet. Jeg repræsenterer et decentraliseret aktionsnetværk. Vi har celler på tværs af hele den vestlige verden. Du er inde også nu. Kender du godt Many Worlds Theory? Altså i kvantifysik. Vi er bare i den her ene virkelighed ud af en uendelig skive slices. I den her kæmpe store bølge. Jeg hedder Esther. Hej. Sonja. Min plan B, det er sådan, hvis jeg kunne vælge, så ville det være at være wrestler. Smag. Hvor lang tid har I været venner? Siden tidernes morgen. Tidernes morgen. Da jorden blev skabt. Det vi ønsker at lave, det er en kærlighedsrevolution. Intet mindre. Vi drømmer om, at det skal sprede sig fra menneske til menneske som en løbebil i blikkene. Vi ser hinanden. Og vi ved det. Vi ved det bare. Vi stoler ikke på deres sanser.